Det vi kalder treenigheden, troen på Gud som skaber og Jesus og Helligånden, er grundstenen i al kristendom. Og det er også noget, vi er meget bevidst om i Dansk Oase, at det må forme den måde, vi tænker på, den måde, vi handler på som kristne. Skabelsesdimensionen, det handler jo om social ansvarlighed, om omsorg for de fattige, vi tager hånd om klimaet, og på det personlige plan, at der skal være plads til følelser og intellekt og krop i vores kristne tro. Men Gud, han nøjes ikke med at skabe på afstand. Han bliver ét med sin skabelse ved at blive menneske, Jesus Kristus. Og det minder os om, at i en tid, hvor alle meninger er lige gode, så er det vigtigt, at vi fastholder som kirke, at Guds genoprettelse af verden, den går altid gennem Jesus Kristus, hans død opstandelse for verden. Og den tredje byggesten omkring Helligånden handler om, at Guds genoprettelse i Jesus, den må blive nutid, den må blive en erfaret virkelighed for mennesker i dag, at Helligånden vil røre ved os på forskellige måder, vores legeme, vores sjæl, vores ånd, så at det, vi læser om i Bibelen, det bliver virkelighed for mig og for os her og nu. Og vi ønsker i Oase ikke en polarisering, men netop en integration af de tre aspekter i Guds identitet, sådan så den, som Gud er, bestemmer, hvordan vi tænker og hvordan vi lever som kristne i dag.